sad jeg lige igen og skrev en kommentar til en, der havde skrevet, hvorfor man ikke regner ejendomsværdierne med, ejendomsværdistigningerne med, når man bygger letbanen. Og det er en kommentar, det er et spørgsmål, som jeg har fået masser og masser af gange, så nu ser du lavet en video om det. Grunden til, at man ikke regner ejendomsværdistigningerne med, er, fordi man har regnet dem med. Det er, når man har lavet transportøkonomiske analyser, så kigger man på, hvor meget tid borgerne sparer, og den værdisætter man så. Og deri, der ligger ejendomsværdistigningerne allerede. Du forstår det på den måde, at hvis du bor i Slangerup, eller et eller andet sted ude for København, og man laver noget ny infrastruktur, så du kommer en halv time tættere på København, så sparer du en masse tid, og det har selvfølgelig en værdi for dig. Men hvordan kommer den tid til udtryk i din hverdag? Ja, selvfølgelig, når du rejser, så er det selvfølgelig, så sparer du selvfølgelig noget tid hver dag, og sådan noget. Det er jo dejligt sådan noget, men i virkeligheden, det der sker, det er, at din bolig stiger også i værdi, fordi at din bolig bliver mere attraktiv for andre, når de kan komme til at bo i en kortere pendlingsafstand til et godt arbejdsmarked. Så når man måler de her tidsværdier og opgør tidsgevinsten i samfundsøkonomisk analyse, så er den måde, de kommer til udtryk på markedet på, er igennem stigende ejendomsværdier. Så hvis man både opgør tidsværdierne og ejendomsværdierne, så ender man jo i en situation, hvor man har regnet det samme med to gange. Og det er også derfor, at Transportministeriet og alle dem, jeg kender, der ved noget om samfundsøkonomiske analyser på transportområdet, de anbefaler og siger, at man skal ikke regne værdistigninger på ejendomsmarkedet med mindre at der er en virkelig god grund til at mene, at infrastrukturen løser et eller andet strukturelt problem på ejendomsmarkedet. Og det er meget, meget sjældent tilfældet. Så næste gang I får spørgsmål, og I må gerne hjælpe mig med at besvare alle de mærkelige kommentarer, der er på nettet. Ejendomsværdistigningerne skal ikke regnes med, fordi man allerede har regnet dem med i tidsgevinsterne. Og der er faktisk lige en sidste kommentar i forhold til letbanen. Der er en masse tidsgevinster, eller der er nu ikke en masse, men der er nogle enkelte tidsgevinster for letbanen, som følger den kollektive trafik, og det giver selvfølgelig nogle værdistigninger, som i høj grad vil ligge langs letbanen. Men når man laver samfundsøkonomisk analyse, så kigger man jo på hele samfundet. Og det betyder, at alle de personer, der skal krydse letbanen, eller som kører bil på langs af Ring 3, de oplever nogle gener, fordi letbanen den påfører bilisterne nogle gener. Og det betyder jo, at deres boliger falder i værdi. Og samlet set, så er der altså meget, meget små tidsgevinster i forhold til de investerede midler, man ser. Og derfor sådan meget, meget små ejendomsværdistigninger, man ser i forhold til de investerede midler. That's it.